Get that. Ham der, han piker alt. Han er altid aggressiv på lang, ham der. Jeg holder vist pusher for B, okay? Jeg ved ikke helt, hvad god han er. Han er på lang. Han er pusher for B. B ser clear ud. Kom B. Kom B, I'm hiding chicken. Ja, han kommer ikke B. Han med Der er en lige foran med den. Død. Drop død. Kør bag. Opad. Molder side. Pres ham. Sindssygt. Ah, fuck.